To dage med min forsvundne bror Nikolaj, hvor vi træner, spiser sushi, og så har vi det bare sjovt sammen. Kunne I tænke jer flere vlogs, så ville det være fedt, hvis den her video kunne ramme 500 likes. Hej folkens, René her, og velkommen til en ny video. Jeg håber, at alle sammen har det rigtig godt. I tog sindssygt godt imod sidste vlog med Benjamin, og som lovet, hvis den ramte 500 likes, så vil jeg selvfølgelig lave en ny vlog, og den faktisk ramte 1000 likes. Så endnu en gang, tusind tak til dig, der følger med. Tak til dig, der ser med. I dag står vi ude foran huset, og vi har Gabi her, fodboldspilleren, upcoming professionel spiller. Ikke også, Gabi? Og vi har en speciel gæst på besøg, som er min aka tvillingebror. Lad os se efter, om han er hjemme. Du er så... Du er så... Jeg tænkte på, hvor fanden... Jeg tror, det er gemmelejt. Jeg ved ikke, hvad... Men i hvert fald, vi har Nikolaj her, som også lige har startet en YouTube-kanal. Yeah! Så hvad den hedder, bro? Den hedder Nikolaj Herling, så make sure, at I hopper ind på den også og giver den et subscribe. Det betyder sindssygt meget for mig også. Så i dag står på en solid overkropstræning, og så skal vi selvfølgelig også have noget sushi senere. Og selvfølgelig skal to asiater have sushi, fordi det er der, vi hører til. Så Gabi, du får altså ikke noget. Du får ikke noget sushi, når du gør det. Så er det selvfølgelig lige... Skål, bro. Skål, bro. Sikker vinder hver gang. Sten sikker vinder. Altså. Den er så god. Nu vil vi hjem, og så tænker jeg, at jeg vil have lavet noget mamme. Jeg ved ikke med dig. Jamen det tænker jeg. Er lige blevet færdig med Margapillis Fitness Køkken, som jeg altid laver på Instagram og TikTok. Så hvis I ikke allerede følger med der, så kan jeg altså få en masse lækre, sunde opskrifter, som giver solide gains. Og dagens menu i dag stod på en kalkun sandwich her. Super lækker. Omkring 300 kalorier per stykke. Og jeg tror, det var omkring 30 gram proteins. Det er altså ren gains. Og nu kan jeg altså lige få behind the scenes, hvordan det ser ud, hvor jeg har ring light op her, og så bare selfie stick på. Det er fandme nemt at lave content, og det er lidt behind the scenes. Så hvis I vil have nogle lækre opskrifter, så gå ind på min Instagram og TikTok, som lige står her. Bon appetit. Det spiller Superliga. Dagens pre-meal er selvfølgelig de her cinnamon her. De er vanvittigt gode. Godt med kulhydrat. 73 gram carbs inden træning her. Det kan altså noget, og så er det også hurtige kulhydrater. Imens Herling han spiller fodbold med den bitte. Hvor er bolden, Gabi? Den er her. Gamle Ronaldo. Ui. Kæft, den kan, mand. Så får du den. Værsgo. Så er hun glad. Nu sidder jeg med møde med Usman, Google Meet, hvor vi snakker lidt omkring investeringer og lidt omkring business, hvor at han hjælper mig igennem hans 1-1 coaching. Og Usman, du kan lige sige hej. Det kan ikke lige høre om, fordi jeg har headset på. Men han har hjulpet mig det sidste halvårs tid med investeringer, og men han har i hvert fald et investeringskursus, I kan gå ind og tjekke ud, og han laver også YouTube. Så er vi begge to ned for at blive klippet og få et fresh cut. Det har også været 3 uger siden jeg sidst har fået et cut. Så det, jeg plejer at få et cut hver 10. dag, jeg ved ikke hvor tit. Er det, altså jeg er en nærig type. Så det er hver halvår? Det er en gang hver halvår, vi kan se her. Ja. Ej, jeg tror det er 14 dage siden. Men min frisør skrev jeg faktisk til i forgårs, fordi han først havde tid den 26. september. Så skrev jeg til ham, bro, jeg rejser til Italien. Er det ikke onsdag i dag? Jo, det er onsdag. Så det vil sige, morgen rejser til Italien, og jeg vil gerne have en frisk fade inden da. Men han har ikke svaret mig. Så det er super nederen. Så var det heldigt, at vi har en herovre i Jylland. Der han har tid. Du ringer bare, så kommer du bare, og så får du en. Det er ikke sådan noget, hvor man skal bestille tid i det en uge før eller sådan noget. Det er jo Jylland jo. Det er jo det. Der er ikke en skid jo. I København, der er det sådan, der er fuldt booket. I Jylland, tager det bare som kommet. Og der skal vi køre 3 kilometer for at finde frisøren nu, så... Ej, 30 kilometer. Så får Herling lige en omgang fade. En frisk cut. Ja tak. Byens bedste i Hammel. Ja, lige præcis. Hammel, yes. Så må vi se, om den bliver bedre end en københavner cut, ikke? Så fik vi også en solid fade hos Hammel frisør. Han kan noget, han er super flink. Og som I kan se, så har min bro også, Herling, fået en solid frit, så han er i gang med at vlogge. Prøv lige at se den her lækre sandwich, jeg har fået lavet her med kalkun, bacon, med salat, tomat, agurk, lidt Philadelphia og selvfølgelig noget kylling og den kolde munder, vi er på jagt efter. Og Gabi, hun er enig. Hvad siger du? Gabi, hvad siger du? Og min tvillingebror ikke. Der er det tid til at få noget mad. Det er bare klasse, det her. Mm. Hold nu kæft.
Super, nu er vi på vej ned for at træne en solid overkropstræning med Nikolaj, og efter det står du selvfølgelig på noget sushi. Og vi har lige 20 minutter ind til Powerhouse, hvor vi skal have den ondeste træning, og det er lidt ekstra motivation, fordi vi ved, at der er sushi for enden, og det giver altså bare lige det her ekstra gains her, så vi sørger for at få presset citronen, og det er også normalt, når jeg træner. Så træner jeg jo faktisk normalt alene, så det er altid rart lige at have en træningspartner, som lige kan presse en det ekstra, lige få et ekstra rep. Så er vi sgu ankommet til Powerhouse, og er du klar, bro? Jeg er klar, bro. Klar til at træne leg. Min ben de er godt trætte, men vi er fandme klar til at køre noget overkrop. Det bliver skønt. Man kan sige, at benene de fik en ordentlig tur i går. Det gjorde altså, de fandme. Jeg føler lidt, at René han har ligget inde ved siden af mig i sengen i natten der. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. I skal se en sjov video, vi har filmet. Det må være videoen, som kommer på TikTok snart. Gud, ja. Jamen, så vi ikke sagt for meget. Så ved I, hvorfor det er, jeg er øm i min baglår og mine baller i dag. Maskine one arm step back, lat row. Og vi skal selvfølgelig sikre os progressive overload. Så vi bruger den her 1 kilo her, fordi 1 kilo det er altså bedre end sidste gang. Så første øvelse, eller vi kører to sæt her, der kører vi 8-10 reps, og så kører vi andet sæt, hvor det er 12-15 reps. Så vi kører et top sæt, og så kører vi et backup sæt, hvor vi kører lidt høje reps. Der blev godt nok stille. Alt for stille, man. Det skal vi bare. Oh my god. Der er bare kød på. Hey, hvor det godt, bro. Ja, tak. Hold på helvede. Ej, noget der er super vigtigt her. Det gode ved, hvad skal man sige, ikke sidder herovre for eksempel i frivægt, der kommer man til at kan bruge rigtig meget momentum. Hvorimod her, så er man lidt låst fast og kan virkelig fokusere på at bruge selve latten, som det ene er fokus i den her øvelse her. Stærk ved. Vi er i gang med første øvelse her, som er en one arm step back row, hvor der er fokus på selve latten, selvfølgelig på ryggen. Og derefter går vi videre til noget maskinpres, hvor det er incline for selve brystet. Og det der også er super vigtigt, når vi træner ryg, det er, at man skal tænke på at trække med albuen ned i lommen. Fordi så vil man automatisk få bedre kontakt til ryggen. Så et lille godt tip fra mig til dig. Så let's go. Vi starter selvfølgelig ud med lidt varme op, for lige at få varmet skulderen godt og grundigt op. Og noget, som er et super nice tip til dig, som har mere ud af din incline pres her, det er de her to her, du tænker, hvad fanden skal de bruges til? Skal de kunne stå her? Nej, det skal de ikke. De stunder her. Ofte, når man kommer ned i bunden, så er det rigtig meget skulder, du bruger. Og for at skåne dine skulder og skåne al din energi til at starte med, det kunne være bare det ved at gøre her, så kommer du i en bedre position til at starte med, og så når du skal til at presse, så falder den automatisk ned, så kan du også bruge dem her. Super nice tip. Tid til tredje øvelse, C-øvelse her, som er en lat row, og jeg har fundet dem her frem for naturlig atlet, super super nice straps, fordi dem her, jeg hader når de er lange, så skal jeg bruge en halv krig, og især når man skal stå og fumle den rundt om en pulldown her, men vi kører to sæt, som alle de andre øvelser, 8-10 et top sæt her, og så har vi backup sæt, hvor vi kører 12-15 reps, så det er virkelig det her backup sæt, der kan man virkelig mærke, at ens muskel den bare syrer til, fordi du kører high reps der kontra ens top sæt på 8-10, så 2 kilo mere end sidste gang. Super, nu er det tid til bryst igen. Sidste brystøvelse her, hvor det er en pig dick fly. Det er nu det samme princip i forhold til alle de andre øvelser, hvor vi kører et topsæt 8-10 og backup sæt med 12-15 reps. Det er da super vigtigt, når vi kører en pig dick fly. Skulderbladene på plads, fordi det er kun patter, vi vil bruge. Vi gider ikke bruge skuldrene. Så, og et godt opspænd i bunden også, og røven ind til sædet. I skal have bicepsen mod hinanden, når I kommer ind i toppen, så I mærker, at jeres bryst endnu mere. Det er okay, at I bøjer lidt her, men når I kommer ind, så fokuserer på at få bicepsen til at ramme hinanden, så kan man virkelig mærke brystet. Så et lille tip til jer. Der er godt tryk på, mand. Ja, tak. Tid til en omgang Y-races. Så vi rammer lidt sideskulder, og vi rammer også lidt frontskulder. Super, super nice øvelse her, især hvis man har to kabler, der er lige oppe af hinanden. Så det, jeg plejer at gøre, det lader mig sådan her, og så tager jeg lige det ene ben over. Bum, bum. Og så bliver det automatisk et Y-race. Som I kan se, så peger jeg sådan ud som et Y. Og så kører vi tre sæt med 12-15 reps her.
Nice, bro. Min skulder, de er helt knast, så tre sæt her. Og det er super vigtigt, når I kører den, skulderbladen tilbage, og så bare fokusere på at skyde op og brystet frem. Og det ved jeg, Nico han elsker, fordi han vil have store arme, ligesom pappa her. Jeg bliver nødt til at prøve at følge med. Det er godt shredded. Ja, det er shredded, men der mangler noget størrelse. Så det er det, vi skal have. Så vi kører ren armtræning nu. Ej. Det kan vi godt lide. Fremadrettet. Tid til en omgang. Biceps, og vi kører som den eneste bicepsøvelse en face, eller behind face cable curl. Hvor der er fokus på, at vi har vores albue bag vores skulder hele tiden. Og så holder det sekund i toppen. Hvorfor er det, vi kører med kabel, i stedet for at køre en helt almindelig curl, bro? Fordelen ved at køre kabel, det er jo helt klart, at vi hele tiden har spændet kontra en curl, hvor vi i toppen altid, hvad skal man sige, har det nemmeste tension kontra et kabel, har vi hele tiden tension på. Præcis. Lige præcis. Og så bare sørge for at have albuen lige bag kroppen og holde den låst. Man kan godt se, at René han har stået og pumpet op ude bagved. I hvert fald ikke første biceps ud til det der. Det er stensikkert. Han har stået og kørt 4 sæt derude, mand. Det er ikke fair, det der. Det er ikke. Det er bare ikke fair, mand. Nice, bro. Nice. Er det det? Ui, de er benhårde, mand. Ja, tak, bro. Prøv. Det skal jo helst være sådan, som Steve Cook siger. Eller man skal ikke kunne røre sin skulder. Det kan jeg stadigvæk. Så jeg har 2 forsøg til at sørge for, at the mission is complete. Ja, tak. Stærkt. Dreaded it. Men det er off-season, det her. Ja, tak. De streger der. Stærkt, bro. Kom. Der er så tryk på. Så er der ædder med smæk på. Man. Det er helt vildt, det der. Tid til sidste øvelse. Cable, triceps, kickback. Seriøst min favorit øvelse, eller det er faktisk crossover. Virkelig, virkelig sindssyg øvelse til virkelig at ramme hele tricepsen. Så følg med her. 12-15 reps, 3 sæt. Åh, det er den helt til sko der, bro, mand. Her så er vi. Prøv at se. Ja, tak. Er den der? Er den der, bro? Ja, den sgu. Ja, tak. Den er der. Der er uden. Den er ikke forsvundet. Og vi slutter selvfølgelig af med lidt ab crunches, fordi maven skal selvfølgelig også trænes i off-season. Kom nu. Helt ned hver gang, hva'? Hold da op. Så er det fandme tid til flex. Ja tak. Jeg er blevet færdig med at træne, og nu hedder det sushi, og så er det fandme det fine tøj. Det er sgu ikke tit. Det er fandme meget sjældent. Jeg lever mere i træningstøj, end jeg gør i almindeligt tøj. Så man skal jo være fin nogle gange. Det duer jo ikke, at vi kommer ind med f***ing tanktop og shorts og viser nipples inde på A Sushi Bar. Det er ikke A Sushi Bar, det er A plus, siger om der. Så I kan godt mærke, at jeg har brug for sushi nu, for jeg taler i tog. Round 1 her. Det ser fandme godt ud. Er vi klar til at springe i det, bro? Vi er maxa klar. Er du klar, bro? Nej, han har jo aldrig nogensinde smagt bag før, jo. Altså, han er jo ikke asiat, ham der, jo. Det er han jo ikke. Det er en lille fucking hotdog. Sådan en lille hotdog der. Det er altså favorit. Jeg elsker bag, bro. Hvad siger vi? Er det Superliga? Det er okay. Det er okay? Det er okay. Nå? Men sushi, det er bedre. Det der, det er min med oksekød den her gang. Jeg er en sucker for bag. Jeg elsker det. Det er altså bare klasse, det her. Jeg synes ikke bare, det er Superliga, jeg synes, det er Champions League, det her. Det er helt vanvittigt. Så kom der. Runde 2 af sushi her. Vi er maks klar. René, han sidder og spiser popcornkylling. Det er ham. Han har også nogle små popcorn guns. Jeg glemte helt at afslutte videoen i går, fordi jeg skulle sige farvel til Nikolaj, og tænkte ikke lige over film. Men Nikolaj er landet i Italien, hvor han skal se Formel 1 de næste par dage, og derefter tilbage til København, og så rejser han faktisk til Thailand, hvor han kun har én billet. Han har nemlig ikke returbillet, fordi hans plan det er at bo i Thailand de næste par år. Og hvem ved, måske jeg kommer og besøger ham. We never know. I hvert fald tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede følger mig på de sociale medier, så gå ind på min Instagram, René_Markapili, eller følg min TikTok, hvis I vil se mere af mig. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du så den her video. Tak, fordi du følger med. Og jeg vil sætte kæmpe stor pris på, hvis I smed et like, og hvis I kunne tænke jer flere videoer med andre, så smid en kommentar med, hvem I kunne tænke jer at se i fremtiden. Det kunne være Michelle, det kunne være en anden YouTuber. Smid en kommentar nedenunder, venner, og så tak, fordi I så med. Og så må du have det, som du ser ud, pissegodt, og så ses vi i min næste video. Hej hej!